Hej og velkommen til TG Cleans egne toiletter, hvor vi i dag skal teste og kigge på en lille smart airbar, som vi har sat op for at give det her lille toilet en behagelig aroma. Det fungerer på den måde, at den trækker luften ind i den ene side, og så puster den en behagelig duft ud i den anden side. Men det bliver alt sammen inde i det her lukkede kredsløb. Der er ikke noget, der pustes ud i lokalet af noget, man kan indånde. Det er en sikker og rar oplevelse. Hvis vi kigger i selve dispenseren, så har jeg en lille nøgle åbnet med. Så kan man se, at der er to kamre. I det ene kammer er der sat en refil op. Når den refil løber tør, hopper den automatisk over på den anden refil. Man kan vælge at have samme dufte i begge kamre. Man kan også vælge at graduere, så man har to forskellige dufte. Derudover så er der en mulighed for at kan indstille styrken, så man kan vælge, hvilket niveau der passer en bedst. Og ultimativt så har vi en batterikammer, som man skifter efter behov. Og det er sådan set den måde, den fungerer på. Så er altså ikke nogen skadelige aerosoltåger, der fiser rundt i lokalet. Det bliver inde i dispenseren, men man får en behagelig og rar oplevelse. Tak for opmærksomheden.